Fregatten Niels Juel er på vej til Skotland, men først skal Niels Juels indflyvningslys testes og godkendes. Så snart det bliver lyst, skal Lynx-helikopteren og besætningen i luften, så det gælder om at blive klar inden solopgang. Piloten og teknikere skal godkende lysene i en særlig prisme, før teknikerne atter kan flyves i land, og fregatten kan fortsætte med at krydse Nordsøen. Jamen, den er utrolig vigtig for os, hvis vi skal operere til skibet om natten. Det er faktisk en af de ting, som vi kalder for et no-go item. Den skal være til stede, og det er simpelthen vores sikkerhed for, at vi kommer sikkert ned til skibet. Hvis du flyver om natten til et skib, og det virkelig er mørkt, så kan du ikke se forskel på havoverfladen og som siger, horisont. Alt er bare mørkt. Og når så du begynder at bevæge dig ned mod skibet, så er der fare for, at du egentlig flyver i havet, uden du nogensinde opdager det. Helikopter er meget værdifuld, når vi skal have indsigt i, hvad der foregår længere væk, end det vi selv kan se. I et lille kontroltårn hævet over helodækket, kan fregattens logistikofficer overvåge alle rutiner ved starter og landinger. Han kan styre indflyvningslysene og i sidste ende måske afbryde det hele. Tag beslutningen om, hvorvidt han skal lande på os eller ej. Det er den allersværeste beslutning, som man kan komme til at tage. At tage imod en helikopter, det skal styres hele vejen igennem, fordi der er så mange ting, der kan gå galt, hvis ikke man følger de procedurer, man nu engang har. Og der er airborne time 0753. I O-rummet er det lederen af KI-sektionen, der koordinerer mellem skib og helikopter. Under testen af indflyvningslys dirigerer han helikopteren i samarbejde med teknikere fra Frederikshavn. Det er dem, der skulle sætte deres sidste underskrift på, at den er justeret korrekt ind og virker, som den skal, i samråd med piloten. Og der får de bare lige videre til næste boarding, som er på 1,5 mil. Og det er principielt en prisme, der står nede oven på FDO-hytten, som sender noget lys ud i den vinkel, han skal flyve ind fra, som har nogle forskellige farver og sådan noget. Så kan han bestemme højden, han flyver ind i, om han kommer ind i den rigtige vinkel og i den rigtige højde. Og så var han ude på nogle afstande, blandt andet på 0,5 mil, hvor han så ligger og climber og descender igen for at se, om farverne nu skifter rigtigt. Og på den måde kan vi se, at den står rigtigt, at den hverken står for, at han ikke kommer for højt ind, eller han kommer for lavt ind, hvad egentlig er det værste. Da helikopteren lander igen, er der varslet Triple Romeo. Det er fagsprog for, at maskinen skal tankes op. Hver eneste manøvre med helikopteren følges af en fast rutine fra matros og team. Der er ingen, der nærmer sig, uden at blive vinket ud eller frem. Under tankningen ser eksperterne nærmere på tallene fra testen. De tal, vi smed ind i formlerne, de viste altså, at den var lige, hvor den skulle være. Den var lige bang on. Den gav os de der 3,5 grader der. Og de mere subjektive ting, det er jo altid, ja, som ordet siger, subjektivt. Men vi havde en fornemmelse af, at GPI'en den var rigtig fin. Med de tre teknikere ombord kan helikopteren endelig lette og flyve til Frederikshavn, mens fregatten Niels Juel sætter kurs mod Hebriderne.